er i dag taget ud i skoven for at besøge en af de mange skovflåte, der befinder sig herude i naturen. Nu befinder vi os altså i det her område, hvor den her skovflåte, vi har kontaktet, den opholder sig. Hej, hyggeligt at møde dig. Nej, okay. Nå. Vi har et par spørgsmål til dig, så nu skal du bare svare så godt du kan. Hvad er dit mål her i livet? Ja. Jamen, det er jo også vigtigt det med at overleve, kan man sige. Folk har jo forskellige metoder til at overleve på. Så hvis du skal suge blod, så skal du suge blod. Det må vi bare respektere. Har du nogensinde angrebet et menneske? Nej, okay, det vil du ikke udtale om. Det er fint. Hvor mange søskende har du egentlig? Hold da op, det var da godt nok mange. Har du stadig kontakt til nogle af dem egentlig? Dem alle sammen? Det er jeg ked af at høre. Jeg håber, du har det okay med det så. Hvor stor kan du blive? 1,5 centimeter. Hvad er dit værste mareridt? Pincetter. Det er simpelthen meget forståeligt. Nu da det er højsæson for skovflåter, så skal du sikkert også på jagt. Har du nogle foretrukne steder at sætte dig på en menneskekrop? Det skal gerne være fugtigt og meget varmt, og faktisk også tynd hud. Det er dejligt at sætte sig fast i. Nå, tak skal du have. Jeg tror vi har, hvad vi skal bruge. Så vi må nok hellere også komme hjem af på redaktionen. Men det man kan lære af det er altså, at man... Hvad? Nej. Hvad sker der? Ja.